Yes. Godt. Og bare sammen benene og sløft knæene så højt op på hovedkanten. Perfekt. Så du kan mærke, at alt vægt ligger på hoften her, ikke? Godt. Så vil jeg sætte den der bremsefald her, og har jeg gjort det. Så må du godt varme den. De skal frem lidt her i. Så først lige kan se dine hænder. Ja. Og så tænk på, nu begynder det at blæse lidt nedefra. Man kan også have lyst til at ligge op og trykke lidt på vinden. Men i stedet for at gøre det, så prøv bare at slappe af, og så lad vinden løfte armen op i sådan en naturlig løbstilling. Det er bare med til at gøre sådan på vejen. Og alt imens, ikke at få glemt Thomas. Det er godt. Han kan jo lige smide et håndtegn til, så man kan være begyndt at vise det til vennerne bagefter. Ja. Super. Yes. Efter et lille minut, yes, så trækker jeg. Fordi alt imens du holder det, så vil jeg lige over på nogle ting med udstyr. Blandt andet så på det her tidspunkt, der hænger vi faktisk kun sol over, fordi vi hænger der højt. Ja. Jeg har sådan taget sådan lidt kort, så det er lidt mere bevægeligt. Ja. Sådan der, så drengen. Ja. Er du klar? Ja. Yes. Har du fået scenen spændt på? Ja. Ja, det er tidligt. Er du klar, Lasse? Ja. Så kører vi sgu. interview. Ja. Vi er nødt til at høre dig om sommerfuglene er ankommet. Ja, det er de. Det er de så? Okay, godt nok. Men det er okay, så det ikke du har BS i lommen. Det ligger der så.
Perfekt. Det er godt. Jamen, så er det bare ud af vagten der med. Yes. Og nyde turen. Tak. Super. Ha' det godt, spring. Tak. Ses derude. Someone to kiss, someone to kick you. There's nothing that you couldn't slip through. Or at least that's the impression I get. Cause you're smooth and you're wet and she's not aware yet, but she's yours. She'll be saying use me, show me the jacuzzi. I imagine that it's there on a plate. You're our rendezvous rate, means that you'll never be frightened to make them wait for a while. I doubt it's your style not to get what you set out to acquire. The eyes are on fire, you are the unforecasted storm. Slip. Det var godt, jeg var med, nu. Sådan. Øj, det var fedt. Hej Lasse. Sådan. Var det sjovt? Ja. Det var godt. Det var godt. Det ser også ud som om du kunne lide det, jo. Ja. Jeg skal lige trække ud i det her. Det blod til mælken her. Det var godt. Der var sgu da en mand, der kunne sveje. Ja, kraftedeme. Det var lige efter bogen. Og Tak. super fedt. Ja, han var sgu god.